Hej og velkommen tilbage til noget mere FIFA 15 karriere her. Jeg er stadigvæk i Blackburn Rovers. Og ja, oprindeligt er selvfølgelig stadig kontakt med Bayern derhjemme også. Nu ved jeg ikke lige hvor meget video der kommer ud her den næste uge tid, fordi jeg tager på noget ferie her fra den 21. tror jeg på søndag, i hvert fald her i december. Og så nok først tilbage i starten af januar igen, så ja, i dag er den 16. hvis nogen skulle være i tvivl. I hvert fald nu vil jeg opdatere det, så lad os lige prøve at simulere videre hen til næste kamp, jeg skal spille, så ellers få spillet på kamp her, så vil jeg prøve at se, hvor meget jeg kan nå at få, hvad hedder det, optaget nu her, inden jeg tager på ferie, så ellers bare gør det klar, så det bare ligger ud, så det egentlig bare skal gå live. Så ja, lad os se, det ser meget fint ud. Jeg har slået musikken fra ind i FIFA, fordi at problemet er, at YouTube det er nogle gorillaer nogle gange, så så ja, lol, hvordan kunne den ikke ramme? Nå, fuck it. Så vi spiller igen nu lidt mere i Blackburn Rovers. Se, jeg tænker vi tager sæsonen ud, som er planen også i forhold til lejekontrakten, og så tager den derfra og ser hvor meget op i niveau vi er gået, og så ser den, ja, derfra. Arh. Så jeg synes, det kunne meget rart sammen med min anden striker, han gad at hjælpe lidt med, ja, ikke definitivt arbejde, men hjælpe med lige at råbe bolden tilbage, når de er så tæt op på vores, eller der er deres egen banehældighed, hedder det. Lov. Noget skal man forrest allerede skudt over brækken. Nu skal jeg lige holde lidt fokus og få ham clearet. Tak. Næste mand clearet. Nej. Godt. Og så skal vi bare lade med at smide den væk næste gang. Der får lige styr på ham. Ned i ham. Perfekt. Så væk med den. Nej. Så det er så. Så ud på kanten med den. Op langs kanten. Gik for langsomt. Så bare på sådan der. Problemet er, at han er for defensiv. Han går ikke selv på mål. Det der problem, det er pisse sig at lave assist, når de ikke går på kort efter målet. Nu skal han også spille. Nej, han skal den sgu ikke i midten. Hvor. Så. Ideen var god. Kom så. Kom så, lille målmand. Kom så. Kom så. Ja, problemet med musikken er, at, hvad hedder det, YouTube? Ja, YouTube har jo deres lille filter med i forhold til copyright og sådan noget shit der. Så man ikke tager alt muligt, ja, copyrightet materiale. Beskyttede ting. Og der tænker de ikke længere end når, eksempelvis i et spil som FIFA, hvor der er musik med i, så. Så tænker de ikke længere end, hvad hedder det, at det er bare noget musik, der er copyrightet, og så er det lige meget om det er en del af spillet, som det nu engang er i FIFA og andre spil, jo, Need for Speed blandt andet og så videre. De så, den bliver bare flagget som copyrightet, og så, ja. Og så kan de finde på at fjerne lydsporet. Problemet er, at de ikke bare fjerner sangen. Så hvis det er, de ser, lad os sige, ja, i hele starten måske indtakten, eller optakten, introen tingen. Når jeg lige sidder der og siger, at bla bla bla, velkommen tilbage, bla bla, alt det shit der. Hvis det er der, der er lige en eller anden sang, de vælger copyright, så er problemet, at jeg hedder, hvad hedder det, ja. Så få noget styr på det pis der. Så er problemet, at så kottet alt lyden ud, det vil sige, så alt det, hvor jeg, hvis jeg måske siger, at den er vigtig, for eksempel, eller vigtigt, det ved jeg ikke, om det er ikke vigtigt som sådan, men for eksempel som her, hvor jeg siger, at jeg tager på ferie, det er jo, så er det meget god information på nogen, hvis de sidder og spørger, tænker på, hvorfor der ikke kommer en video eller et eller andet, ja.
Så det er lidt irriterende, at de ikke har styr på, at de ikke kan fikse sådan noget som det, hvis man kan sige sådan, så man ikke bare går ind og siger, jamen det er en del af spillet, punktum, og så kan de hurtigt tjekke, sangen ligger i playlisten, det er spillet fint nok, punktum, så er det lige meget. Fordi altså, ja, man kan sige, altså, jo, man har ikke rettighed til, men den måde, det fungerer på, er jo sådan, at når man lægger noget video fra et spil op eksempelvis, så har man jo rettigheden til at lægge noget op fra spillet, jo sådan set, inklusiv, hvad hedder det, inklusiv alt lyd fra spillet, også altså skudlyd og så videre, hvis det er fra Battlefield eller noget, eller herfra fans og så videre, tilskuer og alt sådan noget pjat. Så altså, ja, der synes, der kunne det være meget smart, at man også havde lov til at bruge den musik, der nu er i spillet, når det nu engang er fra spillet selv. Den anden vej, kære mand. Tak. Så til siden, ja. Referee. Hvad? Han knæpper mig da bare ned, mand. En fed bøs. Ej, ja. Referee. Et gult kort. Sådan er det. Det er det nye. Hvorfor skal jeg stå derude? Very safe goalkeeping. Det var sgu very safe. Pause. Lå allerede. Fucking lortekamp inde. Ja, lortekamp. Så far en lortekamp. Det er ikke godt nok. Kom så. Kom så, kom så, kom så. Ah, så det være. Nu skubber den væk. Nu tager min bold. Wigan har scoret over Bolton, nice. Thank you very much, Alan. Ben Marshall. He's gone out for a throw. Kom så lige indkast. To O'Sullivan. Chance for the cross. Problemet er, at de spillere, der skal lave, eller jeg skal lave assist til, at de ikke løber ind i feltet. Det er derfor, det er pisse svært at give bolden til dem, så, så jeg kan få de assist, de nu gerne vil have, jeg skal lave. Ja, problemet er egentlig, at jeg har scoret sådan set nok mål lige nu, og alt det siger, jeg tror allerede, jeg har scoret nok mål til hele sæsonen. Men problemet er egentlig mere, at, at jeg skal... Jeg skal lave nogle assists også, og jeg har ikke lavet nogen assists overhovedet i sæsonen endnu. Problemet er bare, at der er ikke nogen spiller, der løber ind. Der er ikke nogen, der er offensiv nok til at løbe ind i feltet, når jeg selv løber med bolden ude på siden eksempelvis. Og det gør det ligesom bare lidt svært at lave assists, når der ikke er nogen at lave assisten til. Jo, jeg kan løbe op og bare smide den ind i boksen, men det hjælper ikke noget, når der ikke er nogen. Så. Det er noget pis. Så ud på kanten med den. Så op der. Kom nu. Nej, kom nu, drenge. Få nu fat på ham, for helvede. Nu ser stikningen ned i midten, ja. Længere ned i midten. Helt længere over. Og længere ned. Helt ned. Så ind mod midten. Ned igen, ja. Ja, jeg har ikke skyld. Ej, du skal jo lægge den højt for forbandet bøs. Kan ikke bare lægge den der flat med det hele. Shit, tæt på. Ej, hvem er nu det, der er skadet?
Hvad laver de ved ham? Hallo, ref! Han hopper op og træder på med en kraft, lige så dirty som fucking Manchester City. Åndssvagt karatespark, altså. Tag den også. Lad mig sparke den væk. Jeg synes, det er så åndssvagt, det der. For man kan bare lige kan sige, jamen så stopper vi bare lige hurtigt, så tager vi den herfra igen. Altså. Det ville være nemmere for spillerne også. Det er også træls, hvis det er, man lige gang med at opbygge et angreb. Hvis man, lad os sige, at det er lang tid, som man sidst har været angreb. Whatever, man er presset generelt, og nu er man inde i et angreb. Så ligger der en spiller skadet, så stopper man bare, fordi det er han. Så skal man til at sparke bolden ud og alt muligt pis. Hvorfor man ikke bare lige kan lige tage og sige stop, og så alle spillerne bare stopper, og så dommeren siger stop, værsgo, så tager vi den bare herfra, og så fortsætter det herfra, bare som et frispark. Eller måske, så jeg ved ikke, lave et eller andet, så det ikke må være et frispark, men man skal ja, løbe med den første spiller et eller andet pært. Hold nu op med at vælte os. Kom nu, tiden tækker, og vi har ikke skruet nu, det er fandme ikke godt nok. Hvad fanden var det? Teste dem, tag ham nu ned for bandet. Skal jeg virkelig til at løbe hele vejen hjem og defende, altså? Ja, det der skal nok hjælpe, jo. Det er jo lige præcis sådan noget, der vi har brug for. Se, så er min spil åbenbart besluttet sig for at lege. Jeg ved ikke, vingbakke eller alt det. Hvilken mystisk vingting. Joner. Igen er det der ødelende Bobart. Ja, for det var jo lige præcis der, det var, den skulle ligge, jo. Det var lige præcis der, jeg stod og bad om den, jo. Jeg kræfter mig opbakke det her, man. Åndssvage noobs. Det er det værende at spille brugt op, altså. Godt tak, nu. Kan du så komme op med dig? Hold så op med at tackle den. Kan du komme op med dig? Ej, det er det værre. Hvordan kan der være fordel? Vi gjorde jo ikke noget. Jeg synes, at min spiller ikke rigtig føler for at løbe eller et eller andet, altså. En sådan lunde af stedet, ikke rigtig lige ved, hvad han lavede der. Og det er træt at se på. Slut. Ja, det er godt nok udul, det der. Det er simpelthen godt nok. Det er det virkelig ikke. Vi skal vinde sådan nogle kampe der. Eller vi skal bare vinde alle kampe, jo. Der er ikke noget til. Nu skal jeg have lavet 3 måneder. Nice. Ligger på 6. pladsen lige nu. Så det vil sige, vi skal kæmpe om at komme op lige nu. Hvad har vi? Vi er 31, så vi er lidt bagud i forhold til de andre, men... Lad os se, hvor det fører os til. Hvad er vi egentlig nu? Kom nu, simulerer nu lidt hurtigere, altså. Tak. Skader om træning. Hvem er skadet? En hurtig person, sådan er der handlet på skaden med træning, eller når de har nogen, som lyder på overrøret her, så er det 106 uger. Tillykke til ham. Lige klar. Spil kampen her. Egentlig, jeg gider det. Jeg tager lige vores hjemmedræk på igen. De kan tage sådan en sortner på. Wolverhampton Wanderers 1, Bournemouth 1. Så prøv at komme over. Har I et frispark for pokker, mand? Hej, dygtig mor.
on the bench today and maybe not a bad decision from the manager. It's okay again. He probably needs a rest. He's been out of touch, really. Yeah, you can't argue with that decision, and I think somebody else deserves an opportunity in his place. Some of the pressure as the defender clears his lines out of play. Næste gang du smider ned, så må jeg smide den hen over modstanderen, ikke ind i ham. Right in quickly to try and win the ball back. Also. Få nu lige styr på det. Tak. Han lavede mine spillere helt derhjemme. That you feel is the home team when you only draw. They drew against Birmingham City. Yeah, vi ved godt, det skal du have gjort. Hold op med at fortælle os det. Det behøver ikke at lave sådan noget pjat. Hvad fanden var det? Hvem i helvede var den der efter? Satan, man. Jeg kaldte ikke engang med bolden. Dengang fordi jeg gjorde noget forkert for en gang skyld. Yeah, really looking forward to this one. I think we're going to see some good football. Ugh. Scott Parker, what we've got for the home team is a bit of a problem in midfield. A guy who really would be their first choice in the centre of that department is not available today. He's hurt. Yeah, and most things tend to go through him, so I just wonder how they're going to adjust. Tak. Så lad dem løbe nu over siden. Lad dem med at spille den ind i midten, hvor der er alle deres spillere. Netop. Og så løber du bare. Løbe. Ellers skal jeg nok komme og redde dig. Hold så op med at takle mig. Hold svag lort af dirty guns. Kom så. Ej, han kaster den derind, hvor der var en spiller. Det var fantastisk. Okay, that one will happen. Those points, and maybe at the end of the year they'll be seen as good points. Got to be opportunity. The first real one we've had so far. Godt mærke, at lige skal tilbage i FIFA igen i hvert fald. Ej, den er sgu da tæt nok på, til vi ser den igen, så... Så skidt kan det sgu da heller ikke være. Der er ikke noget, der er så skidt, at det ikke skal tørre sig op. Nå da. Så ud. Lad mig løbe alt for mange mænd derude, fordi han smider bare væk og laver den dumt. Og spiller den i midten. Hep hey. Så videre. Skal den videre ned? Skal den? Eller skal den helt ud? Den skal helt ud. Og så ind over med lortet. Ind med lortet. Lege rundt. Smid væk. Det er det gode ved AI, sådan her, det spiller. Det er så nemmere at tyde, hvad de vil. Så finder jeg altid med at fjolle rundt og lave den dumt. Hvorfor spiller han den ikke? Både mig og min teammate og ham den anden striker, vi kaldte på den, men han gør står bare så dum ud. Og så er det fandme også op og bak. Kom nu på ham. Tak. Kom nu, drenge. Piger, et eller andet. Hvem som helst, mas godt bare et eller andet, altså. Hvad skal det der til for, altså?
Hvad skal det til for det der, altså? Hvem fanden er det, du regner med, der stod deroppe, altså? Julemanden eller noget andet. Der var ikke pause, dommer. Snyd. Lortekamp. Der er ikke skåret nogen mål nogen steder. Hvad fanden sker der, mand? Der er et eller andet galt med det hold her. Det er som om, vi har mistet Messi eller et eller andet. Altså mistet alt. Der er ingen, der kan vinde noget med det hold her lige nu. Ikke fordi jeg satte lige frem. Ja. Jeg er ikke nok. Jeg er ikke god nok til at kunne redde hele holdet fra deres egen fails. Det er sådan set der problemet lige nu her, når de spiller så dårligt her. Jeg tror også godt, de kan mærke, at man lige har holdt lidt ferie. Store facts. Få ham nu ned uden at lave straffe, det er sagt. Åh, tak, målmand. Kom så op, mand. Hold nu op. Så jeg gider mig den i stedet pjat der. Nice tap ball. Gonna be a substitution here for the home side. Kom nu. Vi skal dræbe dem lige nu. Tak, og sådan altså mig. Det er jo ikke noget, du gør også godt efter, jeg er langt ind i outsiden. Ej, det er også klart, når det ikke er den rigtige, når han spiller noget til en anden først, før jeg giver den til mig. Jo. Det er mere skævt der, tror jeg. Ja, det ved jeg, at den kom for tæt på mål, men... Jeg burde egentlig bare selv tage at løbe op og score, så vi i det mindste vinder, men... Ja, tror jeg, at næste gang jeg får en chance for det, så tror jeg, at jeg selv går efter den. Selv at prøve at hjælpe resten af holdet, så bare hjælpe mig selv. Kom så, kom så. Kom så, lille pus. Kom nu en eller anden, dræb ham for satan, der Bobby, altså. Prøv lige at se, hvor defensivt vi spiller. Seriøst, jeg striker, jeg er helt hjemme i vores egen boks næsten, altså. For helvede, man. Næh, for hård. Ja. En blanding af, at han er en gorilla, og så for hård. Skal ikke kalde den der. Jeg synes, det var også det, hans skyld. Barnsley næste kamp. Kom nu, der er kun 20 minutter tilbage i kampen. Kom nu. Kom nu, Dan. Kom så, kom så, kom så, kom så. Hvad laver I? To spadder, altså. Uff, kraft til den flok gulerødder hele bundet, altså. Simpelthen dummere end snot, ja. Referee! Ja, han sparker, han nedlægger mig i skudoplægget, mand. Der er bare ingenting, der fungerer lige nu. Det er helt vanvittigt. Så lidt... Ref! Han hopper hen over mig. For helvede, dommer. Nu må du fandme til at vågne op. Dræb ham nu bare. Tak.
Frispark. Ej, nu hold op. Til mig? Gul kort. Hvorfor? Jeg har ikke gjort noget, dommer. Pfff. Nu holder jeg kraften, mand. Prøv at se, jeg gjorde ikke noget. Prøv at se. Det der, det er åbenbart et gul kort. Det kommer til at løbe lidt ind i ham. Og så er det mig, der falder. Han står bare så dum ud. Jeg kan ikke se, hvorfor jeg skal have gul kort for det. Kom nu. Nice, smid den ind til mig, mens jeg er lukket ind mellem tre spillere. Kæmpe tur af telebundet. Kom nu. Få den tilbage på vores ender og fødder. Sidste angreb. Sidste angreb måske. Nej, den anden vej. Kom så. Seriøst, dommer. Kan du bare ikke dømme til fordel for os? Bare en gang, eller hvad? Jeg er sgu da ved at være irriterende, det her. Lorte dommer, altså. Så spark ham ned og dræb ham, for satan, altså. Hvad laver I to? Nej, bare gorilla, altså. For helvede, mand. Ja. Selvfølgelig, den ene gang, hvor jeg ikke er deroppe, så skal du bare smide den op. Det er jo klart. Det er jo det mest fornuftige, du kan gøre, i stedet for at give den ud til os. Og så tab. Ellers tab, hvis vi spiller 0-0. Pff, fuck en lortekamp, mand. Nej, bare nej. Prøv at se, hvad skete der for alle de kampe her? Alle spillede bare 0-0. Ej, det kræfter mig så på bakken, mand. Det er irriterende, sådan noget pis der. Der er ingenting, der fungerer. Nå, jeg cutter den i hvert fald her, så tager vi fortsætter fra næste episode igen. Så ja, vi ses.